Ladies and gentlemen, velkommen til Forza Horizon, hvor jeg kører i en Aston Martin Valhalla Concept bil. Den er ret vild, den her. Altså, en dope ass Aston Martin, det siger jeg bare. En dope Aston Martin. Den kan tænke. Jesus Christ. Og lige på målen der, den er sgu da godkendt, den der. New personal best, okay. Okay. Okay, Aston Martin, I see you doing stuff. Jeg kan lide det. Og der. 300 km i timen, det er ikke fordi, det er en udfordring. Ikke for den her bil. Jesus Christ, vi blæser bare igennem den by her. Yoink, oj. Jeg vil ramme den der danger wall, eller speed trap. New personal best på speed trappen også. Sådan der. Vi kommer til at have lidt svært ved at få fat i asfalten igen, fordi at den er all over the place, den her bil her. Og det er sjovt. Det er sammen hissy. Aston Martin. Valhalla hedder den. Den kan du tænke. Nå, men jeg tøffer bare rundt og nakker lidt danger signs. I så mig lige tage et der. 60-stjerne, den så vidt jeg så. No personal best og det hele. Og det er egentlig bare det, jeg lige gør. Jeg tøffer lidt rundt, for jeg skal have 6 stjerner i... 6 stjerner skal jeg bruge i alt. Med danger signs i Aston Martin biler. Det er en del af festival playlisten. Så det er egentlig bare det, jeg gør. Okay, det her sving her, det kommer til at gå fuldstændig absurd galt. Alright. Det var nok, vi reddede den. Det var lige ved at gå galt, men okay. Så jeg kører egentlig bare ud i det blå, bare fordi jeg kan godt lide at bare køre i den. Altså, seriøst, det er bare hyggeligt. Så har vi Dan Design i nærheden. Ikke sådan rigtigt, men det gør heller ikke noget, fordi jeg er sådan lidt i søndags hyggetur humør i dag. Eller om det er tirsdag. Fordi at bare ud og køre en hyggetur. Ikke? Bare ud og køre en hyggetur. Jeg har ikke noget bestemt mål som sådan. Der er ikke nogen destination. Han sender bare bilen, og så cruiser man bare lidt rundt for hyggens skyld. Hold da ferie, det her det ikke kommer. Jeg redder den! Hold da op. Sæt mig gang i den bil her, mand. Og lige før jeg skulle have taget den her speedzone, bare lige for at vise, at handlingen på bilen faktisk heller ikke skidt overhovedet. Hold da ferie. Jeg føler sig virkelig god at køre i, jeg kan godt lide det. Og jeg har ikke engang pillet ved den, som man siger. Jeg mener slet ikke, jeg har gjort noget ved den. Den er bare som den er. Alright. 2 km til destination, så får vi lige 3 stjerner på det danger sign der, og så er vi altså klar den her. Whoop. Hold kæft, mand, det går hurtigt. Den er altså... Hov, der var en modstander. Der var flere, jeg skulle lige tjekke, om jeg havde noget mellem tænderne. Jeg kom lige til at kigge væk fra banen. Kør banen. Hvad sker der her? Hold da fedt. Hold da kæft. Sorry. My bad. I guess. Okay, så kan jeg ramme det her i first try, eller hvor er det henne? Jeg ved ikke, hvad... Nå, det er sgu lige her. Jeg har godt nok meget fart på i hvert fald. Hold da kæft. Woo! Jeg skal selvfølgelig også lige lande den. Hey! Jeg fik personal best, men jeg ved ikke... Jeg fik også 3 stjerner. Godkendt. Alright. Dope. Så fik vi da hygge lidt i Aston Martin biler. Jeg laver den, som I kan se, der er lige her til højre for mig. Har jeg completed 2 nu? Okay, det ved jeg slet ikke, hvorfor jeg har... I kan se her helt nede for neden, der kan vi se, hvorfor nogle af dem jeg har completed. Jeg har completed Visit the Horizon Rush Outpost, og det gjorde vi faktisk i sidste video. Earn 6 stars at Daniel Science and any Aston Martin, den har vi klaret. Okay. Jeg prøver lige at gå lidt op her. Take a picture at the Salto di Rio Danger Sign. Salto del Rio Danger Sign. Jeg er på vej... Nej, ikke kø... Okay. Jeg kom til at gå i vandet. Det er absolut ikke meningen, men det gjorde jeg, og sådan er det. Jeg er på vej hen til det nu. Det er sådan et nyt danger sign, jeg ved ikke. Det er sådan et eller andet event. Jeg kan prøve at vise jer det her på kortet. Det ser lidt sjovt ud. Det er sådan et danger sign her. Okay. Det er ikke bare sådan rødt. Det er days, 23 days remaining, ikke også? Evolving World hedder det. Hvad er det lige præcis det er? Jeg synes ikke rigtig, jeg kan se noget i playlisten. Hvad er Evolving World for noget? Er det sådan et... et eller andet event, der kører lige nu, eller hvad? Jeg har ingen idé, men... ja, det er et eller andet, der kun er der i et vist stykke tid. Men altså, flere danger signs, altså jeg kan da ikke være mere end totalt glad. Efter vi har taget den her, så bliver vi seriøst også nødt til lige at komme hen. Der var sådan et, jeg fandt et danger sign hen ved stadionet. Det ser virkelig sindssygt ud, det skal vi prøve. Det er også nyt, så vidt jeg kan se. Jeg har i hvert fald ikke taget det før. Okay. Hvordan skal jeg nogensinde få fart på her til gengæld? Altså hvad? Hvordan skal jeg nogensinde få... Okay. Det er nok ikke i den her bil i hvert fald. Men vi behøver sådan set ikke tage det, vi skal bare have et billede ved det. Men vi vil da stadigvæk gerne lige 60 stjerne, fordi... Of course.
Altså, jeg kan jo ikke få fart på her. Hvordan fanden skal det her nogensinde lykkes? What? Okay. Havde jeg discoveret 56 ud af 57 areas? Det er da ret sindssygt. Ja, det vil have været hele spillet igennem nu. Boom! Alright. Der fik vi et billede i vores Aston Martin Valhalla Concept Car. Processing photo. Kom nu Xbox. Virk. Var det det? Fik jeg ikke... jeg fik vel det der playlist point for det. Ellers bliver jeg rasende. Det skal sige, jeg bliver rasende. Eller hvad? Der skulle gerne poppe et eller andet op her. Ja! Yeah! Jeg fik det. Okay. Så man har faktisk mulighed for at få tilløb her. Okay, sådan langs søen eller hvad? Ja. Smukt område. Okay. Vi har faktisk mulighed for at få noget tilløb her. Det kan jeg godt lide. Så vi siger... Wop, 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 wop. Ja, jeg ved ikke, hvor meget fart jeg kan få på i det her underlag her, men... Vi kommer i hvert fald over vandet. Det er... Hold, vi kommer virkelig over. Og så rammer vi en hyt. Og så falder vi. Super. Jo, very much annoying. Jeg tager lige det her XP-sign her. Og så rewinder vi det. Så jeg skal hoppe lidt mere til højre, hvis muligt. Fordi så rammer jeg ved siden af det her lille smukke hus her. Vi kan lige så godt træstjerne nu, når vi er i gang. Så vi skal lige lidt mere til højre. Den er virkelig svær at styre på det her underlag her. Men jeg gør, hvad jeg kan. Lad os prøve at se her. Og så skal den lige lidt mere til højre. Lidt mere til højre. Jeg tror faktisk, den er fin, den der. Rigtig fin, faktisk. Yep. Og jeg tror også, det er en vaskeægte 3-stjerner, den der. 3 stars, my guy. Ja. Yeah. Nå, men jeg fandt... det var ikke en del af det her event, men den der stadium jump, den har jeg aldrig sådan taget før. Og der må jeg sige, der blev jeg sådan lidt liderlig, fordi at... Hvis det er rent faktisk sådan lidt, hvor man hopper hen over stadion, altså så kan det kun være sådan rimelig... Det kan selvfølgelig også være, det bare på stadionets parkeringsplads eller sådan noget kedeligt. Men ja, jeg er i hvert fald nysgerrig. Nødt til lige at tjekke, hvad det er for noget. Så here we goes. Den er altså lækker nok, en bil her at cruise rundt i. Okay, så er det højre sving. Ja. Ja. Højre sving. Ja. Ja. Okay. Og så giver vi den bare noget gas herfra, eller hvad? Og der er stadion i hvert fald. Masser af lamper. Holy! What? Nej, jeg failer! Come on, break this. Det var sindssygt, det der, mand. Okay, stadion er lavet fuldstændig om nu. Jeg har slet ikke været herinde på stadion. Stadion er blevet sådan en hyggebane. Ej, hvor er det sindssygt. Stadion er sådan helt mørkt, når man kommer udefra. Men sidst når man kommer ind, hvor man kommer på den anden side af de der store projektører der. Ej, hvor sindssygt. Nå, men lad os lige prøve at se, om vi kan lande den. Jeg hopper lidt mere til højre. Ikke fail. Det var sindssygt, det der, mand. 401. Kæft, et fedt jump, mand. Latterligt fedt jump. Sindssygt. Hvad er alt det her for noget? Det er sådan en... Hov. Det er sådan en hygge-trick-agtig nede i banen. Jeg så, der var et loop også. Det ser ret sindssygt ud. Der flipper jeg fart på. Der er seriøst et loop der... Okay. Jeg vil gerne lige have, at der kommer noget dansk autohjælp lige og hjælper mig. Tak skal jeg. Jeg så, der var et loop herovre. Det bliver jeg sådan nødt til at prøve. Herovre er der noget sted. Hvor var jeg så det? Hvordan var det, jeg så det henne? Jeg så et loop. Herovre. Ja. Jeg så et loop. Nemlig. Okay, hvad? Det loop fungerer sgu da overhovedet ikke. Er det meningen, at man skulle komme rundt det her, eller hvad? Oj, sådan der. Og vi får et flip, og lander det! Det var sindssygt, det der. Jeg lavede lige et loop og et flip. Det var rent skateboard, det der. Jesus, mand, det var sjovt. Nå, griner, de bliver ved med at udvide. Jeg kan lide det. Nå, lad os lige se, hvad vi ellers skal have gang i her. I'm a snake. Earn a total of 300 miles per hour, hvilket er 483 km i timen, across speed zones in the 2006 Dodge Viper ACR. Okay, Doge. Dogecoin. Hvor har vi den anden? The Doge. Den har jeg ikke det. Jo, det er den her.
virkelig fed bil. Prøv lige vent, har jeg en, der er tunet? Nej, det har jeg ikke, men jeg har to af dem. Men der stod jo ingen sådan... Der var ikke nogen begrænsninger, så vi kan vel egentlig bare pimpe den, hvis vi vil. Hvorfor er det, jeg har givet den der julemands library på? Jeg forstår det ikke. Okay, så vi skal vel bare smække den op så meget, vi overhovedet kan. Den skal bare have noget fart. 360, 417, hold da kæft. 9,8 handling, det er ret sindssygt. Det tror jeg selv, jeg vil have. Så er den lidt mere competitive. 126.000 credits for at få den tunet godt op. Det synes jeg ikke ligefrem var billigt. Nå. Vi skal have noget andet. Jeg skal give den den der julesweater der. Det kan jeg simpelthen ikke holde til at se på længere. Vi skal give den et eller andet dope. Hvad kunne det være? Hvad med bare helt gul? Ja tak, det kan jeg faktisk godt lide. Der er et eller andet over det. Så det er en Dodge. Skal den ikke altid være gul med sort striber eller hvad? Er de ikke altid det? Det kan et eller andet. Okay. Nej, hvad? Det talte... Hvad? Talte det ikke, fordi at jeg... Nej. Det talte det ikke, fordi at jeg... jeg skulle have trykket A i stedet for B, dengang vi kom ind og så designet. Så det vil sige, nu beholder jeg min skrækkelige julesweater af et library på. Jeg ved slet ikke, hvorfor det er, jeg har valgt det her library. Okay, men lad os bare lige finde igen. Jeg synes, det er helt sikkert, det kan noget. Okay, så vi downloader designet. Vi vælger designet. Men her der vælger vi åbenbart bare at kigge på det. Jeg troede, man valgte det. Men det gør man ikke. Man downloader det, og så kigger man det. Åbenbart. Og så giver det mening. Okay, så vi skal hvad? Get design. Ja tak. Så vi skal køre igennem speed traps for i alt 500 km i timen i den her bil. Og så får vi et point mere. Men det vil, vi kan sådan set køre igennem speed traps med 50 km i timen. Hvis bare vi gør det nok gange, så får vi vel den. Den er ret nem. Okay. Jamen jeg ved hvor vi starter. Altså jeg ved hvor vi starter. Jeg ved 100% hvor vi starter. Fordi at... Lad os da bare tage den nemme af dem. Der er en lige her, som altid er nem. Der kan man med banke nogle kilometer i timen af. Let's get it! Okay, venstre sving. Ja. Vi skal lige på motorvejen. Er det... Jeg tror nemlig... Nej, vi er ikke på endnu. Vi skal nemlig lige rundt her. Hold kæft, der er fint optræk af den her bad boy. Jeg er glad for, at jeg gik med handlingen i stedet for speeden. Jeg tror, den er sindssyg handling, den her bil her. Ja tak, det har den. Lækker. Men topfarten, den bliver så hindret lidt af det, men det gør ikke så meget. Det gør ikke det store for mig. Jeg er faktisk lidt i tvivl om speedtrappen, den ligger over i den anden side af vejen. Eller ligger den begge veje? I don't know. Her der har vi i hvert fald de første 330 km til den. Ja. 360 no scope. Nej. En sølle omgang for mig, ja. Hold kæft, en sølle omgang for mig, ja, mand. Whatever. Det var ikke godt. It was not pretty, I know. Lad os komme videre. Lad os tage en ny. Så der fik vi kun ramt med, hvad, 180 km i timen, fordi vi lige valgte at køre direkte op i røven af en anden bil. Men altså, jeg har nok fået det sammenlagt. Jeg tror endda, man kan blive ved med at tage den samme speedtrap måske. Eller skulle det være fordelt? Jeg er ikke sikker. Jeg kører bare lidt rundt til de forskellige, fordi at jeg godt lide hyggen ved det. Jeg er rigtig søndagshumør, kan jeg godt høre, på en tirsdag. Og vi bare sådan... Vi spiller nærmest spillet bare for at cruise lidt rundt. Men så godt er spillet også, det kan man sagtens bare tulle lidt rundt. Ej, vi får også lidt point til playlisten, det er fint. Jeg er godt nok kommet på, hvad jeg vil kalde... Vaske, ægte, afvej. Eller som nogen folk kalder det, margarine-ruten. Aha. Aha. Okay. Godt nok meget tæt beplantet herude. Ja. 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 Og brems. Alright. Så har vi cirka 650 meter til at få den her bad boy op i fart. And so we do. Modkørende, lige meget. Oh, det her er sgu en speed zone, det er ikke en speed... Ej! Det er en speed zone, det er ikke en speed trap. I'm an idiot. Jeg troede, det var en speed trap, men det var en speed zone. Hvad er det forskellen på logoerne er? Speed zone og... Nå, det er kameraet. Det er et kamera, der er en speed trap. To kameraer, det er en speed zone. Okay, det...
Det er heller ikke nemt lige at finde rundt i. Vi skal gå efter dem, hvor der er ét kamera, som for eksempel den her. Okay, det gør vi bare. That we just do. Aha. Wop. Fed den bil her. Uff, den er faktisk rigtig fed. The handling. Okay, asfalt, Johnny. Brug det. Asfalten er din ven. Der er syg handling faktisk, den bil her. Alright. Hold da kæft, hvor hurtigt det er. Altså, jeg kan næsten ikke mentalt holde til det her længere. Nu er det anden speedtrap, hvor vi har alvorlig fart på, og så banker jeg bare ind i et eller andet. Wow, og så talte den ikke den her gang, fordi at vi lige havde kørt igennem en. Wow. Så tæl sgu da! Nu, virk! Tak. Ny personal best også. Sådan. Au. Vi træstjernede den faktisk ikke engang. Det var faktisk vildt nok. Jeg synes alligevel, vi kørte rimelig hurtigt. Nå, har vi fået playlisting? Nej. Earn a total of 400 across speed zone in the... Jeg har simpelthen ikke fået den. Vi skal lige ramme én speed zone mere, så har vi den. Eller en speed trap mere, undskyld. Jeg skal lige lade være med at klokke rundt i dem. Der er en her, som vi kan ramme herfra. Mhm. Alright. Det må virkelig være tæt på. Joinks. Kæft, det var fedt, det der stadium jump der. Det kunne jeg virkelig godt lide. Stadium jump. Easy swing her. Hold da fedt. Der er sgu... Nå, der er stadium jump sgu da. Men vi skal til højre i stedet. Og så siger vi 3, 2, 1. How are you? You have arrived at your destination. Au, der var et skur. Okay. Nu skulle vi da gerne få det der playlist point. 3, 2, 1. Jeg har lavet en fejl her, men jeg ikke får det. Nej, det... Okay. Jeg vil ikke snakke om det. Jeg vil ikke snakke om det. Jeg vil ikke snakke om det, siger jeg. Jeg vil ikke snakke om det. Jeg ved godt, det hjælper nogle gange at læse, hvad der står i missionsbeskrivelsen. Men jeg har lige fortalt, jeg vil ikke snakke om det. Jeg vil ikke snakke om det. Jeg vil faktisk ikke snakke om det. Det jeg ikke vil, det er at snakke om det. Så I kan snakke med hinanden om det. I kan snakke med jeres forældre, jeres bedste ven om det. Jeg gider ikke snakke om det. Woo! Okay. Så her der fik vi altså lige 160 km i timen tilføjet til speed zones, som vi jo skal. Speed zones, ja. Og det har vi jo hele tiden vidst, at du har speed zones. Så lad os komme ind til den anden speed zone. Speed kaldt zone af. Og vi kan få sygt meget fart på her faktisk. Altså vi kan få en ordentlig lækker bas af en omgang fart på her, er det rigtigt? Jeg burde faktisk have taget meget mere tvivl, vi kan få virkelig meget fart på her. Den drejer til venstre, ikke også? Hvor fanden begynder den henne? Den begynder herovre. Hvad? Hvor fanden begynder den henne? Det er da ikke nemt, det her at finde rundt i. Alright. Lad os lige prøve igen her. Hvor helvede begynder du henne? Her. Den her side af vejen begynder du i. Hvad? Jeg forstår slet ikke. Hvad fanden? Der er en speed zone her, ikke også? Jeg kan bare ikke se den. Hvad? Ja. Lige her er der en speed zone. You have arrived at your destination. Okay. Exciting stuff. Fordi ifølge hvad jeg kan se, så er der ikke rigtig nogen speedzone der. What? Hvor mærkeligt. Der var der overhovedet ikke nogen speedzone der. Var det en bug eller hvad? Der var sgu da ikke nogen speedzone. Ja ja, vi får lov til at køre den her søndagstur, som jeg snakkede om. Vi får lov til at se verden. Okay. Alright.
Jeg tror faktisk, den er syg at tage speedzone til den her, fordi at den... Nu har vi jo netop gået op i handling, men det er samtidig en hurtig bil. Og den kan køre så hurtigt, som den behøver at køre, samtidig med, at vi har fantastisk handling i de her zones. Fordi zones, det handler jo meget om, at man kan beholde en god fart i sving. Og det kan den her bil jo virkelig, prøv at se her. Yep. Åh, jeg mistede fuldstændig kontakten til asfalten der, du har sat med Creepy. Den kan virkelig beholde en sindssyg fart igennem de sving her. Det var speedzone nummer 2, så vi mangler bare en til, så den hjemme. Vil vi køre hen og tage... Nej, den tager vi ikke, fordi det er på dirt. Jeg skal ikke nyde noget dirt, det er helt sikkert. Det er også på dirt. Kan vi ikke få en... Godt tænke mig en ikke dirt speedzone. Den her er ikke dirt. Ikke dirka dirka. Den er ikke dirt, dirta dirta. Okay. Jo, så får vi ännu ett poäng till playlisten. Och ja, det är jättebra. Let's go. Jag tror man ska lige passa på att vi ikke har för mycket fart på här faktiskt. För att vi ska ju trots allt igenom någon sving här. Wow, wow, wow. Ej, den är ett monster den bil här i sving. Ej, hvor er den et monster i de sving her, mand. Den kører 200 i timen igennem de sving her. Jesus. Og den ulækker. Easy 3 stjerner. Nu tror jeg altså, vi fik point til playlisten. Armor Snake completed. Ja tak. Nu har vi 36 point ud af de 40, vi skal have for at få den der bil der. Det er rigtig lækkert. Og nu er der faktisk ikke flere daily challenges som complete for os. Vi har completed alle dem, der er låst op. Så pretty good. Der er den her drift event. Hvor man skal bruge en DD Tacoma TRD, og den har jeg ikke, den driftbil. Så er der den her Seasonal Championship, hvor man skal bruge en 900 klasse Jaguar. Og det er da meget sjovt. Fordi det har vi. Eller det kan vi i hvert fald få. Jeg har nogle ret fede Jaguar. Altså endelig, jeg elsker, når man kan få lov til at køre nogle biler, der er lidt fartige. Jeg ved, vi har nogle cool Jaguar. Men jeg ved bare ikke lige, hvad tærer de i, men det kan vi bare lave om på. For eksempel den der F-type der. Som faktisk nok er valget, tror jeg. Ja. Königsæg. Ja, jamen det bliver den her. Det plejer også at være den, hver gang der er noget Jaguar, jeg skal lave, så er det F-typen. Jeg tror, det er championship, det bliver. Oh. Hvor det er sat waypointen, hold op. Den her bil kørte jeg faktisk også en del i, i Forza Horizon 4. Det er samme cool. Alright. Jeg forestiller mig ikke, at det her det bliver det mindste problem. Det mindste problem. Ja tak. Jeg tror ikke det her det bliver det mindste problem, fordi at den her Jaguar, den er bare lækker at køre i. De der dæk, de kan næsten ikke være derinde. Der er sat med trang, hva? De kan næsten ikke være der. Alright. Go. Vi fik alligevel en 720 bil af det. Okay, here we go. Jeg kan huske 720, er det en Porsche? Anyways. Okay, de har også sygt optræk, dem vi kører mod. Okay, det er ikke handlingen, som der er i Viberen i hvert fald. Hvor søren da. Det er ikke handlingen, som der er. Man skal lige vente sig til den her latterlige handling, der var i Viberen. Den har vi altså ikke lige her. Men så er vi nogle fede biler, vi kører mod her. Okay. Whoop. What's up, man? What's up? Okay, væk med ham. Væk med ham. Det var absolut ikke meningen, men vi kan da godt lige tage et kig på, hvor meget jeg fører. Det var ikke meningen, skal lige sige, men... Det er altid godt lige at smile til kameraet, når man er i gang med at vinde. Oh, bremser. Ah, kæft, den har lorte handling, den her. Launcher acceleration er fin, men handling, den er sgu da ret skrald, egentlig. Jeg ved godt, jeg bliver ved med at sige, at det ikke bliver noget problem i den bil her, men nu skal jeg da passe på, hvad jeg siger. Ah, okay, alligevel, prøv at se her, den her fart, vi kommer med her. Ja. Nu viser jeg, hvordan det skal gøres her. Kommer en rigtig skarp sving her, efter vi lapper. Jeg tror bare, jeg smider bagenden ud her, faktisk. Jeg elsker at bare smide bagenden ud, og så bare bruge dem som bander.
Det er den fedeste måde at overleve på. Overhale på, hedder det. Men også overleve. Åh, handling, den er skrald i den bil her. Det bliver jeg sådan at sige. Og for at være ærlig. Det er den virkelig. Eller også er det bare, fordi jeg lige har kørt i den der ACR, som havde vanvittig handling. Hvad så der? To sekunder. Jeg skal bare lige forbi her. Jeg tror, vi skød ham ned på sidste pladsen. Jeg tror helt sikkert, vi skød ham ned på sidste... Okay, det er ikke engang... Det er ikke særlig pænt deres. Det var faktisk ikke særlig pænt deres. At plukke ham ned på sidste pladsen. Okay. Det der, det... Okay. Det er ikke det, du har lyst til at se et sving, men... Du er bare nødt til at leve med det. Lidt for meget fart på. Men det er Zero Rewind gameplay. I ved det. Okay. Rigtig godt sving af mig her. Og lige hakket et par pladser tilbage. Og så går vi efter killet. Ja, yeah, okay. Okay, vi gik efter killet. Men killet var der ikke. Killet var gennemsigtigt. Jeg forstår faktisk ikke, hvorfor jeg ikke kan ramme ham her. Burde jeg ikke kunne ramme ham her? Næh. Whatever. Rammer ham her. Nej, heller ikke. Han undviger mig fandme. Ja, men Zero Rewinds fra nu af. Og så, mand. Jeg vil så gerne køre folk af banen. Det er pinligt, at jeg er så... Okay, slap af. Nej, du har ham, jeg skød ned på sidste pladsen. Der er kommet for at tage hævn. Ej, hvor er det ulækkert. Han er kommet for at tage hævn. Nu vil han have mig ned på sidste pladsen. Hvor er det ulækkert. Hvor er det ulækkert, at han har sådan en personlig vendetta imod mig, bare fordi at han er dårlig. Men så er det godt, at jeg bare kører pisse hurtigt. Okay, det havde været fantastisk, hvis du ikke havde kørt i vejen der, så havde jeg nemlig vundet. Men du valgte så at køre i vejen, så nu vinder jeg ikke. Det er selvfølgelig lidt irriterende. Fed bil. Hvor er en tredje plads? Det kan jeg også noget. Det kan jeg også noget. Ingen grund til at hate. Tredje plads er også flotte placeringer. Det er også flotte placeringer. Det gør bare lige, at vi føler presset her i vores næste løb, fordi der bliver vi sådan nødt til at vinde. Det gør vi bare. Det gør vi bare. Det er lige meget, det gør vi bare. Nå, næste løb, hvor er det henne? Et hvidt løbs logo. Hvor gemmer du dig hen? Hold da fedt, der er mange logoer her. Jeg så slet ikke lige, hvor det blev placeret. Det synes jeg faktisk er sådan lidt... De burde gøre dem mere tydelige. Det er faktisk sådan lidt weird, hvorfor de bare sådan er kastet ind blandt alle de andre. De kunne lige så lige gøre det sådan lidt mere tydeligt. Fordi de ved jo, det er det, man skal næste. Altså, det er ikke, fordi man går i gang med et eller andet. Selvfølgelig kører man championshipet færdig. Ja, I don't know. Let's do it. Så en tredje plads, det gør selvfølgelig en 27S Spider. Det er den, vi vinder. Så en tredje plads gør selvfølgelig, at vi skal lige køre lidt mere seriøst her i den sidste del. Men det gør vi helt sikkert ikke. Vi kommer til at brage ind i alt og alle, men I ved, hvordan jeg kører. Sådan er det bare. Nå, nu regner der. Nå. Så ved jeg godt, hvad det betyder for min kære Jaguars handling. Okay. Jeg kunne godt tænke mig at overhale indenom. Jeg har en kvindebom. Jeg ved ikke engang, hvad det er, men det rimer. Efter et sindssygt sving, jeg tager der med. Hvor mange placeringer tog jeg lige der på en gang? Ulækkert mange. Hold da ferie. Kan I se, hvordan jeg mener business den her gang? Kan I se, hvordan jeg mener det alvor? Prøv at se her. Bremser. Perfect. Oh my god. Når jeg mener det alvorligt, så er der ikke nogen, der kan slå mig på den bane her. Og først jeg kører alvorligt, ikke også? Og sådan virkelig mener det. Så betyder det problemer for alle andre, der er involveret i det løb her. For alle andre. Alle andre er screwed, når først jeg mener det. Business. Kom bare. Topfarten er faktisk ikke noget at råbe for i den bil her, så. Jeg er faktisk ikke sådan mega selvsikker på de her strækninger. Okay. Jeg er ikke sådan sindssygt langt foran, men jeg er foran nok i hvert fald. Alright. Skarp sving her. Jeg tager det som en champ, fordi det gør jeg altid. Ja. Kommer hen her. Easy peasy. Skarp sving. Bremser. Zero rewinds. Gør det til det Jesus.
etablere dominansen. Vi er allerede halvfærdige. Jeg har tænkt mig at bare køre den her hjem. Nærmest med lukkede øjne, fordi det er fandme nemt det her. Helvede sving her. Og det er en næste sving det der. Heldigvis vi har rigtig godt optræk. Næste sving. Kommer faktisk et rigtig næste sving her igen. Det er sindssygt det her sving her. Åh, det var lige før jeg ikke ramte det checkpoint der. Jeg har det med at skære lidt for meget i hjørner. Det er en ting jeg snakker meget med min psykolog om. Jeg skal til at stoppe det. Jeg er afhængig af at skære i hjørner. Kæft, jeg kommer til at vinde den stort den her. It's not even fair, når først jeg mener det er alvorligt. Okay, der er en bande. Helt sikkert. Bande relateret. I kender mig. 85% done. Så skal vi bare lige have det sidste sving ind målstregen hernede. Og 3, 2, 1. Her svinger jeg. Ja, okay. Ja, ja, ja. Det tæller. Det tæller som et sving. Okay. Woop! 180 no-scope hen over målstregen, bare for at blære mig. Så vi får førstepladsen, vi har en tredjeplads, så vi kunne faktisk stadigvæk godt være bagud. Hvis ham der fik førstepladsen i sidste løb, han fik andenpladsen i det her løb, så er vi faktisk stadigvæk bagud samlet set. Og det er vi. Okay. Så vi skal vinde det sidste løb for at vinde det hele. Men I kender mig. Jeg kan ikke andet end at bare vinde. Hold da kæft. Okay. I'll take it. Right up the ass. Helt sikkert. Okay, sidste løb. Hvis vi kan finde det. Nu går der find Holger i den igen. Det er som om Forza har et minigame, der hedder find Holger. Eller find championshipet. Jeg så slet ikke, hvor de satte det der lorte championship hen. De plejer at sætte dem sådan rimeligt i nærheden, synes jeg. Okay, det er helt herover. Hold da ferie. Undskyld, var det på dirtbanen, det der løb der? Det sidste løb, var det på dirtbanen? Jeg håber, at det vil gå ud, ikke? Den her Jaguar, den er ikke lavet til dirtbanen. Lad os se her. Ej, det kan selvfølgelig også godt bare være asfalt rundt omkring stranden. Okay, det tror jeg faktisk, det er. Det giver ingen mening, hvorfor det skulle være ren dirt nu. Okay, det er jo fede biler, vi kører mod. Men de har ingen chance. Imod F-typen. Jeg kan godt lide det der med, at man kan se de der møtrikker, eller de der bolde på siden af den. Hvad så der? Hvad ved du? Ved du noget? Du må vel ikke have skadet, man. Okay. Bremser. Okay, slap af. Slap af, man. De kører sgu da nærmest ligesom om det var online. De kører sådan alt for hurtigt ind i svingene. Speaking of. Tre laps på den her bane, og jeg skal vinde. Got it. Hello! Okay, det var yderligere med skidt, det der. Så ham, jeg skal vinde over, det er ham, der ligger på førstepladsen, så... Ja. Jeg kan mere eller mindre bare sige til mig selv, at jeg skal vinde det her løb, ellers så vinder jeg ikke samlet set. Det er ham der! I den gule bil der, ham skal jeg vinde over. Hvad så der? Du er godt klar over, at du fører kun det her championship, fordi ham i den røde bil kørte jeg af banen, og han var ved at vinde det, men så kørte jeg ham af banen. Det er godt klar over, ikke også? Det er godt klar over. Ham der, faktisk ham der lige overhalede dig. Han var ved at vinde championshipet, men så kørte jeg ham af banen. Bare lige så du fatter det. Okay. Yoinks. Vil du stoppe med at vinde? Alright. Skarp sving her. Og det ved vi jo, hvad det betyder for mine modstandere. Det betyder, at jeg lige kommer og hilser. Nej, hvad? Det betyder, at jeg kommer og hilser, skulle jeg til at sige. Men ham ramte jeg da bare overhovedet ikke. Jo. Jeg troede, jeg kunne ramme ham. Kunne jeg ikke. Okay. Wow. Det der checkpoint missede jeg 100.000%. Det var da ikke lige meningen, at jeg skulle hamre ind i den der bande, som jeg gjorde der. Jeg ved ikke lige, hvad det fanden der er, jeg er i gang i. Okay. Alright. Sidste lap, my guy. Du ved godt, jeg lod dig for førstepladsen, fordi jeg kørte ham der den anden bane. Det ved du godt, jeg også. Men jeg er ked af at se, at nu bliver det din tur til at blive kørt af banen. Now it is your... Hold da op, du røg langt tilbage. Oh, wow. Der var sving. Du røg godt nok langt tilbage. Ah. Kom bare der. Jeg giver ham alle chancer i verden for at få lov til at gøre sin ting. Men han skuffer gang på gang. Skarp sving. Jeg er banderelateret, så jeg er ligeglad.
100%. Der er bare banden. Easy. Hele vejen rundt, man. High five til banden. Jeg er en slags bandeleder. Og bander? Ja, det mennesker. Gør bare. Lige ind i dem. Og vinder alligevel. 360 no scope for the win. Easy championship. Så er vi faktisk færdige med den her... den her årstid. Vi har i hvert fald fået... jeg tror, vi har 42 point nu. Og vi skal bruge 40 for at låse den sidste bil op. Så so, very nice. I'm very happy about that. Winner is Johnny to the Gade. Nå, det er en McLaren 220 Spider. Ret sikker på, at vi har den. Men det har vi jo altid. Vi er nogle værre samlere, er vi. Okay. Playlist completed. 41 point har vi, så vi får en Pagani Sonda C. Er det egentlig en, vi har? Elsker Pagani. Jeg kan faktisk være lidt tvivl om, vi allerede har den. Vi har en Huayra og en Huayra mere. Er det den der, vi har fået? Hvad? Nå, har jeg ikke collectet den endnu? Jo. En Pagani Sonda C. Hvorfor kunne jeg ikke se den under mine biler? Er det bare mig, der er idiot? Pagani her. Nå, den er sgu da lige der. Okay, jeg er fat svag. Den ligger sådan lige der, sådan der. Okay. Hvor vild kan den så blive? Så vidt jeg husker, Pagani Sonda, i hvert fald fra Forza Horizon 4, så var det ikke farten. Altså som den her bil, den sådan bragte til bordet. Det var mere bare handlingen. Og den kan blive 999. Ja, prøv at se, den er faktisk ikke særlig god i speed. Den kan blive 999, men men er det worth it? Det er mit spørgsmål. Hvad hvis vi bare ruller med den i 900 lige ud? Kan den blive hissig nok der? Acceleration og launch, handling er sådan okay. Hvad hvis vi prøver at lave den til en 999 bil? Bare lige for at prøve den af. Se hvad den kan. Vi skal godt prøve. Jeg husker i hvert fald handling som vanvittig. Og den lyder også bare. Hold kæft, den lyder fed, mand. What? Ej, den lyder lækker. Ej, nej. Det går lige patterne af mig, det her. Kæft, den lyder lækker. Jeg har lyst til at dyrke elskov med den. Det kan jeg lige skal sige. Jeg har lyst til at invitere den ind i en gyde og kalde den for daddy. Det kan jeg lige skal se. Kæft, den lyder lækker. Den skal da nok køre hurtigt. Jeg ved godt, speed ikke var dens styrke, men den kan da nemt komme op på de 400. Og flyve over et bjerg, hvis det var et spørgsmål. Altså, hvis der er nogen, der skulle bede om at flyve over et bjerg, så kan den her bil det altså. Altså, den kan jagte måger til synlædende, fordi den kan flyve så højt. Apropos at hoppe over ting og hoppe ud i havet, så skal den jo lige have testen. Den skal lige have testen. Kan den nå over vandet? Eller kan den ikke nå over vandet? Here we go. Uff, hvor lyder den lækker. Jeg kan lide det. Det går lige patværket, baby. 300. Samme, altså den er godt optræk, 100%. Okay, men den kommer jo selvfølgelig ikke meget højere end de 400. Men kan den nå over vandet med det? That is the question. Tror den får... Tror den våde fødder? Det gør den sgu ikke. Den når over alligevel. Sindssygt noget. Okay, så altså speeden vil jeg absolut ikke sige er en dårlig ting. Speeden er bestemt ikke en dårlig ting ved den. Fordi du kommer alligevel... Altså, du kommer ikke til at køre 400 plus kilometer i timen i competitive løb alligevel. Okay, så vi tager lige herhen. Og det gør ved den simple årsag, at det her er en af de bedste steder i spillet, synes jeg. Til at køre hurtigt i sådan moderate sving. Det her sted, det synes jeg er godt at teste med de her sving her. Fordi det er sådan...
Svingen er sådan okay, men ikke vanvittigt skarp. Men man får en fornemmelse af, hvad bilen kan gøre i de her svinger. Og lige nu der kører vi altså 250, knap 300 i timen, mens vi svinger. Og det er ingen problem. Semi-sving her, kører 250 igennem det. Lille sving her. Okay, og nu begynder de lidt mere udfordrende svinge. Her er det første. Hvor meget kører vi der? Hvor meget kommer vi af? Vi rammer der sving med 320, hvilket er lige lidt for meget. Bremser ned til 250. Kører 200 her. Og der kommer nogle sving, der minder lidt om det der. Ikke skarp sving, men sving, hvor man lige i hvert fald skal give lidt ned. Bare lige for at teste handlingen af den. Og den virker altså sweet. Wow, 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 vi kommer over kantstenen. Det var satme ikke meningen. Holy fuck. Kan man egentlig ryge ud over den her bro her? Nu når jeg sådan lige tænker over det. Hvis man vil. Okay, det kan man. What the fuck? Okay. Det er fandme gagag det her. Jesus Christ. Det her det er thumbnail materiale. Det her det er thumbnail materiale, vil jeg bare lige sige. Er det ikke rigtigt? Jeg kan allerede nu se videoens titel. Videoens titel det er, så jeg kommer til at køre ud over en bro med min bil. Shit. Det er sindssygt, mand. Jeg er sgu nok stadigvæk lidt syg. Det er lidt nederen. Nå, anyways. Man kan køre ud over broen. Men handlingen, den virker altså pænt god i den. Handlingen er slet ikke skidt. Jeg kan godt lide det. Rigtig god handling. Spørgsmålet er, vi skulle næsten prøve at finde en open racing session online. Ej, det magter jeg faktisk næsten ikke. Men vi skulle næsten prøve at finde en open session online, hvor vi kunne prøve at bruge den i. Det ville være ret konge, hvis vi kunne gøre det. Skal vi lige prøve at se, hvad klasse vi kommer i her. Jeg tror, det er sjældent, man kører 999. Det synes jeg faktisk aldrig, man gør. Jeg synes altid, det er sådan noget helt lat. Ja, okay. Det er 900-klassen. Vil det gøre så meget sjovt? Okay. Det her, det er den der Expo fra sidste video. Den kunne altså virkelig også noget. Hvad når vi skulle prøve at give den et skud, den bil, vi kørte i sidste video? Den her video, det er den bil, man låser op. Den første bil, man låser op i den her årstid. KTM Expo. Og hvad jeg kan huske, at den sidste Forza-video, jeg lagde op, så er den eddermame med voldhissi. Den her. An event is in progress. You'll be able to join the next one. Okay. Okay, okay. Så her er vi. Online. Prøv den her KTM Expo. Hvad kører vi mod? Er der andre, der har tænkt det samme som mig? Nej. Overhovedet ikke, faktisk. En god blanding. Den er kører i boneshakeren, okay? Ford Fiesta. Okay. Så vi er meget unikke. Vi er et lille sniff nu. Der er ikke andre, der kører i KTM. Og strategien er den samme som altid. For guds skyld, ikke misse checkpoint, fordi så er løbet over. Okay. Vanvittigt optræk på den. Allerede lige snuppet et par placeringer. Udelukkende ved hjælp af optræk. Mistede et par af dem igen. Fordi vi var lidt for forsigtige i svinget. Okay. Ikke at det gør alverden. Kommer til at være lidt voldsomt herinde igennem de her steder her. Vi kommer til at skulle tage den sikkert på de andre laver fejl. Og så ellers bare køre safe. De andre skal nok dumme sig på et eller andet tidspunkt. Okay. Kører lige bag feltet her, hvilket vi absolut ikke har noget imod. Okay, der faldt den første fra. Nej, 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 nej. Okay. Jeg troede, mit sving var bedre, end det var. Alright, vi vil presse lidt bagfra. Lægge på en anden sidste. Og så begynder vi at give den lidt mere gas nu. Vi kommer nu offroad. Det ikke lige var planlagt til den her bil. Men lad os gøre det så godt vi kan. Okay, jeg vil godt. Jeg vil ikke lyve. Jeg troede faktisk ikke, vi skulle offroad. Nu begynder det at give mening, hvorfor der var nogen, der kørte i hunigans i det løb her. Nu begynder det virkelig at give mening, hvorfor der var nogen, der kørte i hunigans. Det var fordi, det var et wilds løb. Det var offroad. Og det her stykke, det bliver jeg
fuldstændig bollet på. Jeg kan intet stille op i offroad. Okay. Og det konkluderer så min test af KTM Expo. Lidt sørgelig test, men stadigvæk en test. Tak fordi jeg så den her video af Johnny, som får en sidste... Nej, prøv at vente. Ikke en sidste plads, fordi nu er vi på asfalt. Så nu jeg har lavet mig bare uddelt røvfuld her. Når ikke vi kører på asfalt længere, eller når vi ikke kan køre på dirt længere, så er jeg en hisse satan. Og ikke en sidste plads i hvert fald. Wop. Nu giver vi den lidt gas her. Der er lidt flere chancer. Altså, på asfalt, der er den vanvittig, den bil her. Det er den. Der var den lige så god, som jeg troede, den ville være. Kommer lige til at satse lidt for meget der. Det bliver straffet for. Så skal der bremses her. Okay. Og så er det tredje sidste. Den syvende plads. Ja. På asfalt, ikke også? Der er vi overhovedet ikke bange. Men herude, der er vi meget bange. Tusind tak, fordi I har set den her video. Jeg håber, I liker den. Vi ses i den næste.